Jeg skulle tænde noget lys. Jeg har ondt i ryggen. Jeg lå lige og så nyheder. Twitter. Så gik min computer ned igen. 10-10. Jeg skal lige have de der bukser på. Min mave sidder jo helt hernede. Jeg gider ikke uploade nu. Jeg kom til at have sådan nogle gode boller. Nogle boller, billige boller. Det er lækkert, der har en Netflix. Og Netman. Så jeg gider ikke. Jeg er gået sent nu, fordi jeg har det røgnet også. Boller et eller andet sted. De så også væk, når de ligger der. Og rejeost. Også sådan noget medisterpuls. Røget medister. Og rejeost. Køb sådan en ny lavestad. Jeg kan også smide den gamle, hvis vi smider den ud. Åbner den her i morgen så. Og så kun se om et par dage. Så man må smide ned og køre ny, fordi der er flere dage på at spise den her. Den er så kun helt færdig. Man må lige lukke den ned lige. Den ikke ligger og rønner. Det er sådan noget røget med distopus. Med senap. Så er jeg Netman. Jeg har lige til en gang mere.
de der YouTube-penge kom i dag, for det er også sådan nærmest brugt, hvis man. Så er jeg så også givet til en tank fuld benzin. Og lidt oveni. Og så hævet nogle penge. Og så havde jeg med 200-300 kroner. Der er lidt tilbage, bare nogle 100 kroner tilbage. Du kan ikke se noget, når der er mørkt. Så jeg gider ikke uploade nu. Så må du være med at lukke de nyheder ned på Twitter. Genstart. Nogle gange lukker den bare ned uden at crash. Gør det nu. Så jeg vil gå tilbage og se Star Trek. Jeg har alle de der 50 browser åben her. Så klokken er 10:30. Hvis jeg spiser der. Det smager dejligt.